godt. Kvinden har altså siddet i stolen. Ja, det ved vi ligesom godt, sagde Lund. Kvinden, der bor alene i lejligheden, er forsvundet, og vi er i gang med at prøve at finde ud af, hvad der er foregået. Ja, men jeg kan jo ikke love noget, det har jeg jo sagt. Jamen, det vi håber på, det er, at du kan komme med nogle nye oplysninger. Noget, som de dusinvis af politifolk og retsteknikere, der allerede har finkæmmet stedet, ikke har fundet ud af. Der er utrolig meget blod. What? Er der blod? Ja. Ja, det er lidt nemt at overse, ikke? Men altså, hvis man... hvis man for eksempel finkæmmer herover, så dukker der lidt op, ikke? Ligner godt nok blodet. Det kunne godt tyde på, at der er foregået et eller andet kriminelt her. Kvinder har simpelthen fødderne op. What? Siger du, at den der skammel har stået op på et tidspunkt? Hun har haft ansigtet rettet mod lampen. What? Har lampen også stået op? Nu bliver jeg faktisk lidt svimmel af alle de her nye oplysninger. Altså enten så er du indretningsarkitekt, eller også så er du bare helt vildt god til det her krimi-halløj. Altså kvinden har siddet med fødderne op, med ansigtet mod lyset, og har tabt en masse blod. Men hvordan er blodet kommet ud af hende? Har hun haft næseblod? Jeg tror, der har været en, der har forhørt hende. What? Siger du, der har været et andet menneske her? Jeg tror, der er en gerningsmand. Og jeg tror, at han har filmet hende. Filmet hende med et stykke plastik? Ja. Det er fra et kamera, det her. Det er det. Ja. Det tror jeg. Han har forhørt hende, siger du? Ja, han har... Sådan lidt ligesom Trivial Pursuit. Når hun ikke har kunnet svare på et spørgsmål, så har han råbt så højt, at han har fremkaldt hendes menstruation, og det forklarer blodet på gulvtæppet. Jeg tror, hun er blevet stukket. Tror du ikke, vi har fundet en kniv eller sådan noget på gerningsstedet? What? En kniv? Men hvis er det? Spørgsmålet er bare, hvor er kvinden nu? Ja, det tror jeg ikke, du regner med, at vi finder nogensinde. Ja. Der ligger en død kvinde på terrassen. What? Er der en terrasse? Ja, hun har en sædel i hånden. Der står... Jeg er blevet dræbt, og det kommer til at tage pænt lang tid at finde ud af, hvem der har gjort det. Præcis 10 gange 60 minutter primetime. Okay, det afgør det. Hallo, det er Ulrik Strange. I kan godt afblæse den der hundepatrulje og vodtrækningen i Tivolisøen. Ja, jeg tror, vi har muligvis fundet offeret. Nu jeg lige har dig, kan du så ikke lige gå ind på de der internetbookmaker-firmaer, og så sæt 5.000 kroner for mig på, at det er Preben Christensen, der har gjort det.